Hey YouTube, og velkommen tilbage. Det er mig, der er Ross, og det her det er min single display med Minecraft. Intet mods, intet noget, intet multiplayer. Jamen, jeg har valgt den simpel grund, at jeg vil simpelthen starte op en single play, fordi altså, jeg har ikke lige lysten til at optage inden for serveren uden navn, det hedder den nu. Så det bliver nogle små afsnit derinde nogle gange. For mest også livestreams derinde, når jeg lige har haft tid til at livestream. Så der er noget træer derovre. Der er også alle mulige ting her. Jeg tænker på at bygge et hus her et eller andet sted her. Nej. Jeg ved sgu ikke lige helt det. Det er vel okay. Vi mangler også mad. Så jeg kan dyr herovre. Det gør jeg ikke. Klokken den er 7:30 om morgenen, og ja, jeg kan ikke sove lige nu, og så er nok lidt senere på dagen. Så det er også altid hyggeligt. Nu skal vi lige hugge noget træ, og det gider jeg nok ikke lige at se på, og det er ikke lige det vildeste i videoen, sæsonen, eller andet. Men ja, så vil jeg lige klippe det herfra, så vi ses om et lille kort sekund. Jamen, så er jeg tilbage. Jeg er lige gået lidt for at skaffe nogle kyllinger og lidt fjer, og jeg har lidt af hvert. Jeg har også lige taget noget træ. De her træer tager jeg sgu nok ikke, fordi de er lidt høje, og det tager lidt tid. Ikke for at få iron tools og alt muligt. Der er en women derovre, og en mine herovre. Lidt masse, jeg sagde women derovre. Så der er et hul i jorden, en helt revne. Så ja, men vi slår os ikke ned herover, vi slår os ned ved spore. Som jeg har gjort, så har jeg lige taget et screenshot af spawn-koordinaterne, nogenlunde. Når vi har et kompas, jamen, så finder vi også spawn deromkring. Bare lige så vi har en fornemmelse om, af hvor spawnen er. Det er også altid rart at lige at vide, hvor det er. Der er flere kyllinger derovre. Kyllerryller. Små kyllerryller. Vi har brug for deres mad. Så vi har også brug for det her kul her. Vi har også brug for cobblestone. Snow. Crackstone. Tingstone. Cobblestone. Men vi kalder det cobblestone. Og det skal vi have en 9 af plus. Det. Plus. Det. 9 plus 8, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, det er 17. Så vi tager 20 sådan cirka. Bare lige for at have noget ekstra cobblestone. Det er altid rart at have noget ekstra. Man ved aldrig, hvornår man kommer ud og bruger det. Der er en kylling der, der gerne vil blive slået ihjel. Jeg hørte den kalde på mig. Lige der. Så også snart bliver nat. Det er heller ikke så godt. Der kommer alle monster, jeg spiller på hard lige nu. Det gør jeg. Det har jeg valgt på grund af det. Ja, de synes det er hyggeligt bare at spille, så man har lidt udfordring. Og der er selvfølgelig noget iron lige der. Ja. Jeg ved ikke, om vi bare går ned og miner først. Det er det, vi gør. Kom. Jeg ved ikke, om vi kan spise en, uden at blive giftet. Skal vi igen? Nej, okay. Det er nok til lige at løbe herover. Eller svømme. Det er svømme kan være også godt. Det er også altid hyggeligt. Lad os lige lave nogle fakler. Whoop. Hvor lang tid har jeg hunger? Okay. Bum. Puha. Det er lige finde et sted for min. Heldigvis bliver det nat nu, så der er ikke så mange monster i min, som der kunne have været. Det vil være forklædt. Okay, vi har et stykker, der godt nu, så derfor gør vi sådan. Så. Den der, og det må være 17. Det
du må være 16. Så derfor hugger vi den her blok. Og så laver vi furnace 1. Og så opgraderer vi alle vores våben. Det var altså altid godt. Det her. Whoops. Nå, men jeg har også noget at fortælle inden bare også. Kan jeg bare sidde og snakke om det her Minecraft? Jeg vil også gerne fortælle, at jeg kommer til NL Party. Godt nok som crew, men det er lige meget om jeg kommer som super crew eller bare medlem. Fordi altså, jeg vil gerne arbejde over, og lige nu, ja, så er det kun mig og Nums, der prøver, Jonas, okay. Jeg skal lige vende mig til, at han ikke hedder Nums. På YouTube. Det har han gjort en gang. Det var for lang tid siden. Et år til to år siden. Men ja. Ja. Så det hænger bare fast i hovedet. Og hans fornavn er også Nums 12. Som sagt, vi først i starten af videoen, så vil jeg ikke optage inden først. Sådan, så var han. Og det har jeg valgt på grund af, jamen, jeg har ikke lige haft lysten til det, og jeg sidder bare og hygger derinde off cam, og så laver jeg for meget, og så, ja, men altså, hvis I gerne vil se, jeg bygger derinde, jamen, så skriv ned i kommentaren, om det lige meget er at bare optage forud derinde, eller ikke optage forud, vel, men jeg spiller forud, så jeg har noget at lave. Altså, jamen, det er faktisk sådan lidt kedeligt, synes jeg. Og bare vente til, jeg skal optage. Jeg har ikke rigtig noget at optage som sådan derinde. Det har jeg heller ikke her. Det har jeg jeg har mere lyst til at spille singleplay end multiplayer. Jeg ved sgu ikke helt hvorfor. Det har jeg sgu bare. Hvis I har nogle, ja, idéer om, hvad jeg skal spille, så skriv gerne ned i kommentarfeltet. Jeg prøver i hvert fald at se, hvor meget jeg kan spille. Hvor meget jeg har lyst til at spille. TG Classic, jeg har også spillet forud, episode 3 kommer snart ud, tror jeg. Jeg døde, da jeg optog episode 3, og det var lige begyndelsen af episode 3. Jeg nåede ikke at lave særlig meget, så jeg droppede optagelsen. Jeg synes ikke, det blev særlig sjovt, at jeg huggede mig ned i lava. Og døde med alle mine diamanter. Iron. Så det var ikke særlig sjovt. Det var det sgu ikke, fordi vi har ingen iron derinde mere. Eller, det ved man ikke. Det ved man ikke, der har jeg også undersøgt det her. Nå. Men klokken, den er stadigvæk 20:30 om morgenen. Og jeg er pisse træt. Men jeg har lige haft lysten til optag. Og det har jeg en gang imellem. Det er jo også altid hyggeligt. Så det er det jo. Måske skulle jeg hugge den her. Den her. Og ikke der. Ja, og sådan her. Sådan der. Løv, løv, løv. Løv, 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 løv. Løv. Ej, jeg skulle tage fønnen sådan noget. Hvad er det? Nå, ikke noget. Jeg tror, vi skal lave nogle iron fra Golems Farm, et eller andet. Det vil også altid være hyggeligt. Som I kan se ude i min sublist, der har jeg fået en ny medlem. Og han hedder Bus. Okay, jeg ved ikke, om jeg må fortælle hans navn, og det gør jeg ikke. Indtil fuck dig, det er ikke. Indtil jeg har fået lov. Det skal de spørge om. Men ja, gå ind og tjek ham ud. Han er en god YouTuber, synes jeg i hvert fald. Og laver gode videoer.
så det er jo også altid dejligt. Men i hvert fald går funktionen i top, og kvaliteten i top. Ja, jeg har ikke så meget at sige om ham. Selvfølgelig subscriber jeg til de små YouTubere, og ja, men altså, sådan er det. Jeg har også subscribet til store YouTubere på den her kanal. Nogle af dem. Men det er fordi, jamen jeg gider ikke så meget. Jeg ser ikke så mange YouTubere. Dem jeg ser, jamen det er dem jeg har subbet til. Og dem jeg anbefaler, står ude i min sub ting. Jeg kan huske hvad jeg kalder dem. Se dem eller et eller andet. Jamen, det er dem jeg spiller med. Det er det. Men ja, jeg vil lige mine lidt, og fordi, ja, det er jo ikke så spændende at se mig mine, det er det ikke. Så jeg kommer tilbage, når det er dag, og jeg har minet en lille smule iron, stone, kul, guld, et eller andet. Jamen, vi kan nok ikke, guld endnu. Det ved jeg ikke. Vi ses i hvert fald lige om et sekund. Hey YouTuber, velkommen tilbage. Jeg har lige smittet noget iron her, og jeg tror simpelthen, der lige er nok. Jeg lige at lave der mere med min bomben. Ja. Så bare lige gøre sådan her. 2. Og 4. Mhm. 3. Og 1. Lidt mere. Så er der sgu ikke lige nok til at lave noget armor. Så det er en lille smule nok. Sådan der. Ja. Sådan der. Mangler vi bare lige bukserne. Så vil jeg bruge 7. Det er 2 iron pickaxes. Ja, så lad os lige gå ud og mine lidt videre, eller jeg skal lige have opbrugt den her. Til jeres de hurtige serier, jamen så spiller jeg ikke med texture pack på. Og det tog mig også lidt lang tid at lægge mærke til. Fordi altså, det ved jeg faktisk ikke. Selvfølgelig vil jeg spille med Specs BD Craft på Ticket og de andre mods packs, jeg vil gå ud og spille fra. Men jeg tænker, det originale Minecraft, jamen lad det blive original, altså. Sekunder. Jamen, så er vi oppe igen. Jeg har lige smeltet noget iron her, og lige lavet noget armor. Iron armor, og ja, minet noget kul. Det var for mest af det, vi havde noget mine. Lad os lige lave disse kulbloks. Det er altid godt at have nogle kulblokke her. Blokke vil gøre. Brok. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge det iron til lige nu. Pænt ting. Jeg tror, det her, det er nogenlunde spawn tingest. Så ja, men altså jeg kommer til NL party, og det vil nok blive hyggeligt at se jer derovre. Jeg ved ikke om jeg har allerede sagt det i videoen, men nu ser jeg det i hvert fald igen. Det kan ikke lige skade nogen. Jo. Jamen jeg kommer til NL party. Det er meget hyggeligt at se jer, hvis I nogen af jer kommer. Ja, nu vil jeg i hvert fald lige gå ud og skaffe noget mad. Ordentligt mad, ikke det kylling og forkød jeg havde i kisten. Noget bøf. Det er så ikke bøf det her, er det? Vi kalder det bøf. Det må det jo være. Det. Hvis I har nogle spørgsmål eller idéer til hvad jeg skal bygge herinde, jamen så skriv det ned i kommentarfeltet. Jamen så vil jeg i hvert fald prøve at opfylde jeres ønsker. Ja, jeg spiller på hard egentlig. Jeg vil ikke lige låse den lige pt. Jeg ved ikke om der er nogen box. Jeg har i hvert fald oplevet med nogle box med det. Jeg ved ikke om de er fikset i 1.8.1 Pulis lige nu. Men lad os håbe. Altså jeg ved ikke om vi skal leve med kylling. Vi laver i hvert fald på et tidspunkt en chicken farm. Jeg ved ikke, hvor den skal være nu, derfor venter vi lige lidt, men omvendt med den.
skal lære at dræbe alt det, der kører der. Det var nok en dum idé. Jeg er såret, som I kan se her. Og lige opdateret og alt muligt. Bare lige så jeg ikke tror, jeg snyder. Altså, det kunne godt være. Jeg har ikke engang slået lagen til endnu. Hvis man åbner for lagen og trykker cheats til, så har man altså slået snyd til, og det gider jeg ikke at bruge. Fordi det her, det er sgu ordentligt gameplay og intet snyd overhovedet. Måske bygger vi en x-ray maskine, men intet snyd overhovedet. Chok, jeg troede det var et eller andet. Wow. Der er en mine igen. Ja, men det er også altid hyggeligt at møde mine, fordi så er det med her ejeren. Og til os. Jo. Hvis I synes stadigvæk mikrofonen er lidt lav i det, jamen så skriv ned i kommentarfeltet, fordi jeg ved det ikke før jeg renderer videoen, og så er det spild at optage det her, ikke også? Det er det jo. Kul, jamen det har vi i hvert fald brug for, på grund af det er bare kul, altså. Iron har vi også brug for masser af. Så derfor har jeg lyst til at mine off-cam, og jeg håber det er okay med jer. Jeg vil ikke gøre det i starten, tror jeg ikke. Fordi I skal lige skrive, jamen det er okay. Nicolaj, det er okay. Ikke Nicolaj, det er Ras. Jeg skal lige vende mig til at kalde mig Ras selv. Der jeg egentlig hedder Nicolaj. Det ved I nok godt. Jeg ved det sgu ikke. Fordi Jack og Bus safe eller en CV. Jeg kan ikke huske alle hans navn, okay? Det, jeg beklager rigtig meget. Jeg prøver at lære det til næste episode, okay? Men det jeg gør. Jeg øver mig på navn. Der er ikke flere fakler. Flakler. Var lige ved at kalde dem. Der er nogle får herovre. Jeg ved ikke, hvor jeg kom fra. Jeg tror, jeg kom derovre fra. Jeg har så altid billedet af det, hvor min koordinat er, så det er jo lige meget. Der er nogle køer herover og kyllinger. Party. Du skruer lidt skævt, du. Dø. Det bliver min nye føde. Okay, vi dræber bare alle køer, okay? Fordi, altså, jeg tror, vi har nok nogenlunde nok mad til at leve et stykke tid. Så må jeg bare gå ud på opdagelse og finde nogle nye dyr. Det kunne jeg jo også sagtens gøre. Lave en speed. One med det. Et eller andet speed. Tings. Jeg har lige mistet mit håndkør. Ej, jeg er så bange for, at jeg far vild. Det er. Jeg tror, jeg går bare op på de her træer her. Der er et får. Og I selv kommer den vej fra. Jeg husker fåret, fordi vi dræbte det der andet. Hvide får. Og racistisk. Vi dræber ikke brune får. Vi dræber kun hvide. Og jeg selv ved. Bare lige så I ikke tror. Min far er sort, og min mor er hvid, så altså. Ja. Lad os lige lave det her om til kulblokke. Jeg skal ikke fylde kisten. Det her kan jeg også lige lave om til ironblokke. Jeg synes altid, hver gang jeg får nok til at lave noget, jamen så laver jeg det om til blokke. Jeg synes, sådan fylder det mindre i kisten. Og sådan, ja, sådan er det sgu bare. Sådan er det, jeg spiller. Sådan er det, jeg, I forstår, hvad jeg siger. Wow, jeg hanger i det. Vi ses, det er mig, der Ras, og det her, det er min single SP. Vi ses i næste episode. Og det her, det var episode 1. Og vi ses.
Hej hej. Og det her, det er tak for i dag. Det er mig, eller Ras. Husk nu like, subscribe og kommentar. Hvis I disliker, jamen så skriv grunden til, at I disliker. Hvis lyden er dårlig, jamen så skriv ned i kommentarfeltet. Vi ses. Hej hej.